I dag er det her min første video, og i dag har Emma med. Hej. Og vi skal lave en ting vi fortryder, vi har købt, og der er lige musik i baggrunden. Ja. Og jeg synes, Emma, hun skal starte. Okay. Første ting, jeg har, det er den her hårbøjle. Jeg bruger den ikke mere, fordi at den gør sådan ondt her. Fordi den, jeg ved ikke hvorfor, den er købt i H&M. Ja. Jeg ved ikke hvorfor, den klør, den gør skavrer eller sådan. Bare, ja. Så til min. Den her, this dag, ikke sådan rigtig this dag, men den virker ikke længere. Det ser irriterende, den plejer at lyse. Den kan lyse som forskellige farver. Så virker ikke længere, der er 2 mere, men det virker ikke mere, så irriterende. Jeg har 2 læbeprodukter, det her det er den ene. Det er sådan en Lypsyl. Den dufter mega godt, men den gør ens læber helt tørre. Jeg har sådan en anden Lypsyl også, sådan en, der gør sådan meget godt for læberne, men det er sådan, den dufter helt godt. Jeg kan godt finde på at bruge den, men den tørrer bare ens læber, så ja. Det her kover, det er for gammelt, altså det er sådan 1805. Ja. Se den her ting nu. Den her, det virker ikke. Det skulle være magneter, der er det. Ja, det skulle være magneter. Og det ved jeg. Hun har også lige fået en ny telefon. Hvad er det for en telefon, du har fået? Det havde. Hvad er det for en telefon, du har fået? Det var en Samsung. Sådan. Det her det er det andet der produkt. Den købte jeg op på min campingplads. Det er sådan en her med hjerter på. Shit. Undskyld. I skal bare lade som om det ikke var sket det der. Ja, og det er sådan en and her, og det er sådan hernede i bunden. Og det hader jeg, fordi man skal stikke fingeren ned i. Og så hvis man selvfølgelig har lange negle, så kommer det ind under neglen, og så er det bare sådan ulækkert. Så det er sådan her. Den gør også ens læber helt tør, og den lugter heller ikke så godt. Så den her, den krasser, når man sådan... Den her. Kan I godt se den her? Det krasser her. Prøv lige at vise halskommen. Altså, den der. Men den er ellers mega flot, synes jeg. Men den er skide irriterende, så derfor... Prøv lige at komme lidt længere ind i billedet. Sådan der. Undskyld. Det er fordi, at den her Samsung, den glider. Ja. Sådan der. Undskyld, altså det kan godt være, den falder på gang, men... Kan jeg ikke leve med det? Ej. I bliver nødt til det. Ja. Næste ting er de her øreringe. Jeg synes, de er meget flotte. Jeg kan ikke så godt lide dem. Jeg synes, hun kan godt lide dem, så det kan godt være, hun må få dem. Men, hvad det hedder, jeg synes, jeg går heller ikke med øreringe, men mine ører kan ikke holde til det, så det er alle de øreringe. Jeg kunne ligesom ikke vise alle sammen, så jeg valgte bare i pap og vise. Altså, jeg synes altså også, det er ikke sådan vinteragtigt. Nej. Så det er lidt som sommeragtigt. Og det er også sådan lidt for skrigagtigt. Ja, skrigagtigt. I kan ikke lige se det skrigagtigt. Nej, det er sådan, det skriger rimelig meget. Så I kan se det lidt. Ja. Det her negle. Ja, der er noget. Dem har jeg brugt for meget, og det skulle jeg faktisk aldrig have gjort. De falder virkelig hurtigt. Jeg har også haft sådan nogle de er så irriterende. De falder hele tiden af. Ja. Ja. Jeg har de her høretelefoner. Jeg fik dem i julegave. Det er også fint nok og sådan noget. Men mit hår hænger fast heri, fordi og så er de også bare sådan stramme. Sådan, altså og så er de her, nogle her ikke også, altså dem man har på ørerne, de er virkelig små. Er det ikke det? Jo, virkelig. Ja. Hallo, de kommer sådan her ind. Ja, de skal altså komme herud. De er virkelig små. De skal komme herud. De skal komme udenom øret, og ikke sådan på øret. Men ja, og sådan også, den er også allerede gået i stykker. Ja. Og lige til musikken, vi synes, at der skal være musik i baggrunden. Ja. Det flytter. Eller det her. Vi venter lige lidt.
Undskyld i baggrunden. Det er fordi, der kan det her, det er, make-up-fjerner. hvad hedder det, det er en make-up-fjerner, men, hvad hedder det, Den krasser på øjnene. ja, den krasser her, Og man tager det sådan over. og så, det går næsten ikke væk. Det går næsten ikke væk. Og jeg har også prøvet den her, jeg har en mane til. Den er fucking fedt ad. I hvert fald mine. Og de går ikke væk. Altså, noget af det går væk, men ikke andet. Ej, undskyld, den sådan hele tiden vælter. Det er bare, vi kan ikke finde ud af noget af det. Dig? Ja. Hun skal lige koncentrere sig. Jeg har den her spænde. Det her spænde. Hvis man tager det i, så bliver det sådan svært. den er sådan løs. Den er svært til den på, når den er lige på. Nej, det er ikke smart. Det er bare, den er sådan virkelig løs. Den sidder ikke rigtig fast, og det er jo det spænder, de skal. Men det er fordi næste hun her, den er så tung, så det spændet her, det kan ikke holde det. Så det er ret irriterende. Men den er helt vildt flot til juleaften, at bare lige have sådan lidt næsehud på, men det kan jeg ikke, fordi den falder af med det samme. Har jeg den sidste? Det er sådan her. Det er, hvad hedder det? Det er en Invisible for Black og White. Nivea. Fra Nivea. Ja, fra Nivea. Prøv duften. Det er perspirant. Det ligner de der klumper i. Ej, okay, den lugter og dufter, men den tør. Den tør ikke. Nej, den tør ikke. Og også her, I kan se, der er sådan nogle klamt her. Jeg ved ikke, om I kan se det. Lad mig prøve at se. Ja, der er sådan der. Og ja, man kan ikke engang lugte dem. Altså nogle gange, så gør man sådan der, og nogle gange sådan her. Og så når den gør sådan der. Ja, så kommer det sådan løbende ned i kanten. Så jeg tænker, Ja. det betyder, jeg har købt. Ej, nu gør den igen. Jeg kan ikke få den på. Sådan der. Jeg har 2 ting mere, fordi at vi fandt vi havde ikke lige mange. Ja. Nej, vi fandt nogle ting, som vi fortrød. Jeg har sådan en kasse med de ting, jeg ikke bruger. Det har jeg også. Ja, og den skulle vi smide med herhjemme, fordi Jeg skal sove her. ja. Fordi vi vidste, vi skulle lave en video. Det er den her L'Oréal Paris Foundation. Den er fucking lys, jeg vil prøve sådan her. Se, I kan allerede sådan se det her. Hvis I kan se det her, og så min, ikke også? Og så hvis jeg blender det ud, jeg synes, det giver lys. Ej, men I kan næsten ikke se det. Jo, den er jo skide lys. Jo, den skal løse. Der er ikke så meget lys herinde, så I kan ikke så godt se det. Den er sådan lige her. Den er mega lys. Og det fortryder jeg virkelig, jeg kan den her. Virkelig. Så er det med igen. Ja. Jeg har en sidste ting. De her farver, de er så røde. Hvis man sådan tegner, nu har jeg ikke noget papir, men hvis man tegner på noget papir, ikke også, så gør man sådan her 10 minutter efter. Det er ikke tørt endnu. Det er virkelig vådt. Er det ikke også rigtig smil? Vi prøvede dem i dag, fordi vi har lavet sådan noget. En ting, vi har udenfor. Og det er en hemmelighed. Ja. Ingen må vide det. Ja. Dem er de virkelig, virkelig dårlige, fordi og den her, den er sådan knækket, så. Altså den her. De er ellers virkelig flotte, og jeg elsker dem, men jeg gav sådan 20 kroner for dem hver. Fordi 20 plus 20, det er 40 kroner. Ja, på de ting 40 kroner for de her 2, og så tør de ikke. Så det er sådan lidt altså de tør kun om morgenen. Altså, hvis man tager dem fra morgen til aften. Ja. Så er de, ja, til morgen til aften, så er de allerede, så er de sådan, så er de helt tørre. Ja. De er ikke helt tørre, det er virkelig irriterende. Og så nat og så morgen, så er de tørre. Ja. Kun der er tørre. Jeg synes, det er irriterende. Ja. Nå, men det var alt for den her video. Vi ses. Husk at like den og abonner. Vi ses til den næste video.